Danmark har vi været rigtig gode til at begrænse smitten med ny coronavirus, der har været faldende siden starten af april. Det er gode nyheder. Og det betyder, at det nu er forsvarligt at åbne samfundet gradvist og kontrolleret. Men det er stadig vigtigt, at smitten ikke kommer ud af kontrol, og det har vi alle sammen et ansvar for at sørge for. Hvis vi ved, hvordan ny coronavirus smitter, kan vi regne ud, hvordan vi i vores hverdag kan forebygge, at smitten spreder sig. Ny coronavirus smitter på to måder. Dråbesmitte og kontaktsmitte. Dråbesmitte kan ske, hvis du er tæt på en person, der hoster eller nyser, hvilket spreder bittesmå virusdråber, som lander på dine slimhinder i øjne, næse og mund, når du får tæt på. Derfor kan dråbesmitte forebygges ved at holde afstand. Så, må du tage bussen? Må du sidde ude og nyde solen? Må du være sammen med en god ven? Ja, men hold afstand og undgå fysisk kontakt. Vælg gerne en mindre gruppe af de samme mennesker, som du kan være tæt på. Hold afstand til alle andre. Hvis der er rigtig mange mennesker samlet et sted, så er det en god idé at finde et andet sted at være og undgå især at komme tæt på personer, som har symptomer. Kontaktsmitte kan ske, hvis du rører ved noget med virus på, og derefter rører ved dig selv ved øjne, næse eller mund. Derfor kan kontaktsmitte forebygges ved håndhygiejne. Så, må du røre ved hanken på en kurv i supermarkedet? Eller varerne? Eller pengesedler? Ja, du risikerer måske at få virus på hænderne, men virus skal i kontakt med dine slimhinder for, at du kan blive smittet. Vask derfor dine hænder grundigt og hyppigt, blandt andet når du kommer hjem udefra. Og undgå at røre ved dit ansigt, hvis du ikke har rene hænder. Og så en sidste ting. Følg rådene så godt du kan. Der vil selvfølgelig være tilfælde, hvor du ikke kan følge rådene, men brug altid din sunde fornuft. Hvis vi står sammen om at fortsætte med at holde afstand og sikre god håndhygiejne, kan vi kontrollere smitten, også i et åbent samfund. Så tag ansvar, tænk dig om og hold fast. Besøg sst.dk/corona for mere info.